Hej med dig. Broderer du også nogle gange med amargarn? Og er du også virkelig træt af, at dukken bliver til sådan en her knude, når man trækker i enden? Jeg har et rigtig snedigt trick til, hvordan man nemt får adgang til sine broderitråde. Så hvis du gerne vil se, hvad det er, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Vi kender det godt alle sammen. Vi sidder der og er godt i gang med vores broderi, har nålen i højeste hug, tager fat i vores dukke af amargarn for at få noget mere broderigarn, trækker til, og så sker det her. En stor grim knude, og man kan ikke komme nogen vej. Men der er håb forude. Kig med, så finder du ud af, hvad tricket er. Det snedige trick, vi skal kigge på i denne her video, tager udgangspunkt i de her opbevaringskasser til broderigarn. De kommer i lidt forskellige udgaver, som minder ret meget om hinanden. Og med til kasserne, der følger sådan nogle små kort, som man bruger til at vikle sit garn op på. De hedder vinsler, og det er brugen af dem, som vi skal kigge lidt nærmere på. Nu skal vi have vores garn op på de her vinsler. Den måde jeg gjorde, da jeg først fik sådan en kasse med vinsler, det var, at jeg viklede hele garnlængden op. Det tror jeg, de fleste gør. Så ruller man bare på. Og så når man skal bruge noget garn, så vikler man den trådlængde ud, som man skal bruge og klipper af. Ligesom man ville gøre med en almindelig garntrisse. Men for nogle år siden, der arbejdede jeg for en dame, der restaurerede gobelinger, og vi sad og broderede med amargarn på de her gobelinger, og hun havde en anden måde at gøre det på, som er rigtig snedig. Inden vi går i gang med at vikle op på gobelingerne, skal vi lige snakke lidt om den trådlængde, man bruger, når man broderer, fordi den har nemlig en betydning for denne her teknik. Det er ikke kun for at undgå dovenskab, at det er en god idé at lade være med at sy med alt for lang tråd. Det er sådan, at hvis tråden er for lang, så har den en stor tendens til at sno sig og slå knude på sig selv og være rigtig besværlig at brodere med. Derudover så er det sådan, at den sidste bid af dit broderigarn vil blive mat og flosset at se på, hvis tråden har været klippet meget lang. Og så vil man tydeligt kunne se skiftet, hvor den nye friske tråd starter, og den gamle matte tråd var i dit broderi. Min foretrukne trådlængde, den ligger på 47 cm. Det synes jeg er et rigtig godt mål, og passer godt til de fleste sten. Jeg gør altid det, at jeg måler på et målbånd, men man kan også gøre sådan, som vores kære dronning gør. Hun tager fat mellem tommel og pegefinger, og så trækker hun hen til sin albue. Og det er rigtig fint, hvis man har sådan lidt lange arme, ligesom dronning Margrethe har. Det har jeg ikke, så derfor så bruger jeg et målebånd. Nu skal vi have trukket vores amargarn ud i vores foretrukne trådlængde. Med de nyere amargarn dukker, som man kan købe i dag, der er der en ende, der stikker lidt længere ud, og så er der en ende, der ligger skjult herinde under. Der er det så nemt, at man bare trækker i den ende, som man skal bruge, og så måske lige holde lidt igen hernede med den venstre hånd, og så trækker man bare stille og roligt ud. Jeg gør det, at den første ende, den måler jeg ud til de 47 cm. Så klipper jeg af, og så trækker jeg ud og folder her i enden. Og så bliver man bare ved, indtil man har viklet hele dukken op. Når du har fået viklet hele din dukke ud i din foretrukne trådlængde, så tager du en god skarp trådsaks og klipper op i enderne. Vær sikker på, at du har fået alle sammen med, fordi hvis der er en af dem, der ikke er blevet klippet over, så giver det en masse ballade senere hen. Hvis du har fået fat i noget af det lidt ældre amargarn, så er dukkerne viklet op på en lidt anden måde, og det kan man se ved, at enderne er bundet sammen med sådan en knude her. Det samme det gælder for de her mærker, som er lidt billigere i det. De har også indenunder her, der har de knuden, der ligger. Garnet, der er samlet på denne her måde, er lidt nemmere at have med at gøre, når vi skal vikle vores trådlængde ud. Du tager banderolerne af, og så tager du fat rundt om knuden, og så trækker du simpelthen bare ud, så ligger det i sådan en lang en her. Og hvis vi er heldige, så passer det faktisk ret så præcist. Det er godt nok 48 cm, men det går an. Så klipper du simpelthen bare op. Her der kan vi se, enderne de ligger her og er lige lidt længere. Man kan vælge lige at åbne knuden, så man ikke spilder noget garn.
Sådan der. Så klipper vi simpelthen bare op i den ene ende. Og klipper op i den anden ende. Så er vi endelig nået dertil, hvor vi skal have vores garn op på vinslerne. Du finder den vinsel, du gerne vil bruge. Folder dit garn på midten. Og så stikker man lykken ind igennem hullet på den lille vinsel. Og så trækker man garnet igennem sin egen lykke. Og så stram lidt til. Det behøver ikke sidde meget stramt. Så sidder garnet sådan her. Når nu du skal bruge noget af dit garn, så trækker man fra den lykke, der går rundt om garnet her. Du skal aldrig trække fra den lykke, der går rundt om selve vinslen. Hvis du bare skal bruge alle 6 tråde, så trækker du bare med fingrene. Sådan der. Det kan være en fordel lige at holde fast med venstre hånd rundt om, og så trækker du bare lige så forsigtigt ud. Sådan der. Kom. Hvis du til gengæld kun skal bruge 1 tråd, eller 2 tråde, eller 3 tråde, så gør du det, at du tager din nål, og så stikker du ind under, igen fra lykken, der går rundt om garnet, en enkelt tråd ad gangen. Kun én. Snorene de er nemlig sådan tvundet rundt om sig selv, de 6 tråde der. Så man kan kun trække en ud af gangen, ellers så går det helt i knude. Sådan der. Og så igen, hold lige fast med venstre hånd her. Og så trækker man en mere ud, hvis man skal bruge det. Sådan der. Og så samler man bare lige sine tråde. Bum. Og så er du klar til at brodere. Når du er færdig med at brodere, så gør du simpelthen bare det, at du vikler dit amagergarn rundt om din vinsel, og sætter den på plads i din trådkasse. Det var det snedige trick for at få hurtig adgang til amagergarnet. Hvis du gerne vil lære mere om broderiet og håndværket, så følg med på min Facebook-side. Hvis du til gengæld gerne vil se, hvad man kan lave af kunst med broderiet, så følg med over på min Instagram-side. Du kan også abonnere på kanalen her, så bliver du informeret, når der kommer nye videoer med masser af spændende viden. Indtil næste gang, så må du have rigtig god hygge og rigtig god fornøjelse.